historien om intet. Hej, mit navn er Tina. Se, jeg har makeup på og en flot kjole. Jeg tror, jeg vil gå mig en tur, for jeg keder mig. Lidt senere. Et andet sted. Hej, jeg hedder Thomas. Ja, jeg er ikke så god til mit navn. Nå, men jeg er en dreng, og jeg keder mig, så jeg vil gå ud og gå en tur. Lige pludselig sidder de to sammen, helt tilfældigt, og der sker noget meget mystisk. Swish! Hvad har du gang i? Jeg har ikke gang i noget. Det var dig, der kyssede mig. Nej, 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 det var dig, der kyssede mig, men du er god til det. Tak, men det var dig, der kyssede mig, og du er også rigtig god til det. Hvad er dit navn? Mit navn er Thomas. Hvem er dit? Og tak. Mit navn er Tina. Eller hvad, Tine? Jeg ved ikke, jeg er meget glemsom, så jeg kan ikke huske det. Nå, men okay, tak kysset, men betyder det så ikke, at vi er kærester? Jo, det gør det. Vi er kærester nu. Men hvor gammel er du egentlig? For jeg er 16. Okay, jeg er 10. Det vil sige, at jeg kun er 6 år ældre end dig. Det passer jo perfekt. Ja, det gør det. Godt så, skatter. Lad os holde i hånden. Det var så historien om intet.